Hej venner. Vi skal spise noget mere vildt. Både til hverdag og til fest. Jeg er ikke kok. Jeg har ikke noget professionelt køkken eller et køkkenstudie. Jeg er en ganske almindelig jæger, der godt kan lide at lave mad. Og jeg vil godt bringe det her med vildretter ned i øjenhøjde. Det skal være nemt, det skal være enkelt, og det skal være velsmagende. Så er I friske, så starter vi med skank. Skank er råvildt, fyldt med sener og bindevæv, men også masser af smag. Nøglen til succes her ligger i low and slow, så vi skal brasere. Vi skal lave en klassisk brasering med rødvin. Er I klar? Så følg med her, for nu kører køkkenet. Udover skank skal vi bruge følgende. Klassiske grøntsager til brasering, gulerødder, bladselleri og løg. Så skal vi have lidt hvidløg, lidt peber, laurbærblade, timian og rosmarin, salt og peber til at smage til med, noget fong, noget steg i og en drikbar rødvin til at brasere i, og så selvfølgelig et eller andet at brasere i. Det her det er en emaljeret støbjernsgryde, man kan også vælge noget andet. Start med at sætte rødvinen over. Den kan godt reducere ned med en tredjedel. Støbjernsgryden sætter vi på low, så den kan begynde at få noget forspil, altså blive varmet lidt op. Giv skankene noget salt, peber og noget mel. Så skal det brunes. Den glemte vi. Tomatpuré. 2 skefulde skal vi bruge. Rund af, så det skal side. Til løgene til de fine og blanke, det tager cirka 5 minutter. Derefter bladselleri og gulerødder i, så tør vi yderligere et par minutter. I med hvidløg og tomatpuré. Sådan. Det er lige godt noget at brænde af. Kom resten af krydderurter og peber i, laurbærblade, fong, rødvin, som er reduceret, ned med skankene, og så skal det lige op og simre en gang. Sådan, så er vi op og simre, og så har jeg lige lavet en lille kartus her. Dejligt ord, kartus. Okay. Og så er det ellers bare låg på, ind i ovnen, 160 grader, 3 timer. Efter 3 timer, ud af ovnen, niks pille, stå en halv time og hvile, og så vil det gerne se sådan her ud. Det dufter godt det her. Så tager vi kødet op, så skal vi sigte, så skal vi reducere, og så skal vi montere. Nice. Prøv at se her, venner. Råvildskank med bagt mos. Super nemt. Tager lidt tid. Perfekt til en vinterdag. Smager det bare gud godt. Knæk og bræk. Også i køkkenet. Og husk, hvis jeg kan lave det, så kan du også. Det er godt. Det er vildt godt.